I dag skal vi kigge lidt på en smartphone-app. En app, der er udviklet af 3 tyskere til ligesom at gøre det, der har med de her basser at gøre, lidt nemmere. En app, der holder styr på det hele for dig faktisk. Så vi hopper direkte ud i det. Åbner Google Play. Skriver Control. Lægger den der. Den er installeret. Vi åbner appen. Kom ind på appen. Der har vi ligesom et skrivebord her, hvor vi kan se alle funktionerne. Det første vi gør, som faktisk er det vigtigste, det er, den ligger her, det er, at vi går i settings. Og så skal vi lige have indtastet de rigtige units her. Det jeg har ændret, det er, at jeg har selvfølgelig ændret det til centimeter, meter, gram, kilo og alt det der. Men så hårdheden, den kommer standard som milligram liter. Der har jeg ændret det til DH, som er grader, så det ligesom stemmer overens med de dråbetest, man kan købe. Så har jeg selvfølgelig ændret temperatur til Celsius, og så har jeg ændret valutaen til kroner, som vi bruger i Danmark. Selvfølgelig liter i stedet for US gallons. Grunden til, det er vigtigt at lige at få rettet det her, specielt den med valuta, det er fordi under MyCoin, når vi skal oprette en coin, så har vi nemlig muligheden for at indtaste hvad fisken er købt for, hvis man vil indtaste det. Og det er sådan, at hvis du indtaster, som standard der står den til euro, hvis du indtaster 30 euro, når du så ændrer valutaen, jamen, så bliver den stående som 30 euro. Så er det kun fremadrettet, at den retter det til kroner. Okay, så. Vi kan tage min Caputo her. Sige, jeg kalder den Caputo, den er 2 år gammel. Varianten, det er en Kin Caputo. Jeg kender ikke køn på den endnu. Den går i den indendørsdam. Den har været i dammen siden den 14. april. Det er Marudo, der er opdrætteren, og den er købt for 1.500 kroner. Så har du muligheden for at markere coin som død. Og så har du mulighed for at slette coin. Så det er de basisinformationer omkring fiskene. Så hernede, der har du tryk på pilen, så har du væksthistorikken. I og med, at fisken den lige er oprettet, så har jeg ikke nogen væksthistorik på den endnu. Men vi kan gå tilbage og tage en af dem, der er væksthistorik på. Hvad skal vi tage? Taco, min favorit. Der kan vi se, der er noget væksthistorik på. Startede som cirka 25 cm og er nu 47 cm ved den seneste måling. Der når du tilføjer en væksthistorik, så har du mulighed for, hvilken dato du har foretaget den på, hvor lang den er, og så har du mulighed for at tilføje et billede fra galleri, eller du kan tage et nyt billede. Går vi tilbage. Og der har jeg simpelthen alle mine køjer, længde og vægt og så videre. Vægten, der er her, de her 1,1 kilo. Vægten, den har lidt stor betydning for en anden funktion, som vi kigger på lidt senere. Det næste, vi skal kigge på, det er MyPonds. Der har jeg de 3 damme, som jeg har. Eller jeg har egentlig kun karantænekar og indendørsdammen. Men der vil vi gå ind og se her.
Jeg har kaldt den Indoors Pond. Den er 7.500 liter. Den har et bunddræn og er 1 meter dyb. Har en skimmer, og pumpen kører cirka, det kan vi så lige ret her, cirka 7.000 liter i timen. Så er der også mulighed for at slette den. Tryk OK til den, så opdaterer den dammen. Og så kan vi også se, at der er 21 fisk i indendørsdammen. Der er 0 fisk i karantænegrader, og der er 0 fisk i den udendørsdammen. Gå tilbage her. Den næste punkt, det er vandparameter. Og der har vi min seneste måling fra i dag i indendørsdammen. Og så har vi dato og klokkeslæt. Har vi nitrit. Nitrit har jeg målt til 0,1. Og ude ved siden af hver måling, der har vi det her lille i, som vi kan trykke på. Og så står der lidt information omkring nitrit, de optimale værdier, og hvor mange gange i timen dit filter det skal cirkulere, og alle de her ting. Og faktisk specielt, hvad du kan gøre, hvis du har for høj nitrit. Så kan du tilføje 0,3% salt for at reducere giftigheden af nitriten. Så har vi ilt, opløst ilt i dammen. Der er igen samme det er information og optimale værdier. Det samme gælder nitrit, temperatur, fosfat, pH, ammoniak. Ammoniak den er sådan lidt flydende, fordi giftigheden af ammoniak afhænger lidt af din pH, og det har de ikke fået ind i appen endnu. Jeg har skrevet det til dem, at det kunne være fedt, hvis vi fik det her skema smidt lige op i hjørnet. Hvis vi kunne få det integreret i appen, så hvis jeg nu skriver, at jeg har en ammoniak på 0,5, så kommer der og siger, at den er gul. Men hvis jeg har en pH på 7, så er 0,5 ammoniak ikke giftigt for fisken. Så, og det ved jeg, det er de ved at kigge på. Og det samme faktisk har jeg nævnt med nitriten og salt. Fordi at nitrit ikke er giftigt, hvis du har en vis mængde salt i. Men det er lidt, de arbejder på. Det næste, det er din karbonathårdhed og din generelle hårdhed og CO2. CO2'en den er beregnet ud fra din pH og din karbonathårdhed, men du kan også manuelt gå ind og ændre den. Så er der fodermængde, du har mulighed for at skrive ind, og så har du udendørstemperatur. Og så noter her. Jeg har skrevet, at jeg har øget fodermængden med 20 gram. Vi trykker OK. Den opdaterer indtastning. Og så heroppe, der kan vi se, der har vi muligheden for, du vil have alle damme, eller du kun vil have indendørsdam. For eksempel her. Nyest først. Ældste først. Så du kan ændre rækkefølgen på de forskellige målinger. Vi går i menuen. Det næste, det er statistik. Og statistikken, det er egentlig nogle grafer, der viser din, prøver lige at tage dem alle sammen her, der viser dine indtastninger af dine målinger. Og du se, salt, den var 0, så tilføjede jeg 0,5 i forbindelse med noget bakteriebehandling. Og så faldt den ned til 0,1, så har jeg tilføjet 0,3 igen. Og nu er den så på vej ned og skulle gerne forsvinde. Så er der min temperatur, hvordan den er steget, faldet lidt igen, og så er den nu oppe på 24. Så har vi udendørstemperaturen, hvor vi kan se, at det er meget snart sommer. Så har vi pH, der startede på 8, faldt til 7,6, og så stiger den igen. Og så er den så på vej ned og kører lidt op og ned her det sidste stykke tid. Og så hernede, der har vi så alle vores ammoniak, nitrit, nitrat, fosfat og så videre samlet i en graf. Kan vi faktisk på de forskellige datoer, kan vi få de forskellige, hvad der er aflæst. Meget smart.
Men det var lidt statistik, hvis man kan lide at holde øje med det, så er der en mulighed der. Den næste vi har, det er foderberegner. Og der kan vi ud fra vægten på fisken, som nævnt tidligere, der beregner appen anbefalet fodring. Og der, hvis vi starter med, det hvor de fleste ligger lige nu, en 13-16 grader, der anbefaler den 130 gram per dag. Og så står der noget information nede i bunden her, om at det gerne skal være lige fordelt mellem 3 og 5 fodringer per dag. Udover temperaturen, så har vi her muligheden for at sætte væksten på vores fisk. Om vi vil have lav vækst, medium vækst eller høj vækst. Og det er så ud fra den temperatur, vi indtaster. Så hvis vi indtaster det, som jeg godt kunne tænke mig, jeg kunne godt tænke mig høj vækst, og jeg har en temperatur mellem 21 og 28 grader, jamen så skal jeg fodre 474 gram per dag. Og igen står der noget information hernede med, at det skulle gerne være fordelt mellem 4 til 8 fodringer per dag, så køerne kan optage fodret bedre. Jeg har planer om at fodre en gang hver time, så køerne får maden fordelt jævnt over hele dagen. Og så er der noget med her med, at vi skal helst ikke fodre over 28 grader, og at vi skal være opmærksom på, at fodermængden skal ses som en tommelfingerregel. Og du skal kun fodre så meget, som køerne de selvfølgelig kan spise. Giver god mening. Og så lidt omkring alderen på fisken, og hvad de forskellige funktioner, lav, medium og høj vækst. Det var foderberegneren. Så har vi saltberegner, og der kan du indtaste den, hvis du vil øge din mængde af salt selvfølgelig. Så kan du indtaste din nuværende værdi. Jeg har 0,2 i min dam. Jeg kunne godt tænke mig at afstresse fisken lidt af en eller anden årsag, så jeg vil gerne op på 0,5, og jeg har planer om at skifte lidt vand indimellem. Så kan jeg se, at hvis jeg skal gå fra 0,2% til 0,5%, så skal jeg tilføje 22,5 kilo. Og når jeg så skifter vand, så skal jeg tilføje 7,5 kilo for at bibeholde den her koncentration på 0,5. Og så selvfølgelig en disclaimer omkring salt. Det går jeg ikke mere ind i. Der er mange delte meninger om salt. Så har vi news. Øverst, der kan vi se det, som team bag Koi Control arbejder på. De er blevet færdige med reminderen, den funktion, påmindelse. Og så arbejder de på en PC-version af Koi Control. Og så nedenunder, der har vi lidt rabatter og lidt giveaway, lidt flere rabatter. En YouTube-video omkring Koi Control og lidt giveaway igen. Nyheder omkring appen. Ikke så meget mere at sige til det. Så er der anbefalinger. Produkter, som appen anbefaler. Og så har vi reminders. Det er påmindelserne. Du kan se, jeg har 4 påmindelser. 3, der kører hver uge, og så 1 hver måned. Og der kan du så også sætte en påmindelse her, vi kan kalde den rensfilter. Den skal vi påmindes om i aften kl. 8. Og det er en ugenlig ting. Det vil sige, at vi har muligheden for engangs påmeldelse dagligt, ugenligt, hver 14. dag, hver måned eller en gang om året. Vi sætter den til ugenligt. Og trykker OK. Og så opretter den påmindelsen. Så har vi en påmindelse, der kommer i aften kl. 20, om at vi skal huske rensfilteret. Og det kan du gøre, uanset hvad det er, du skal have påmindelse om. Så kan du indtaste dem her. Og jeg har så Bactofix og mælkesyre. Jeg har Malafix en gang om måneden. Jeg har skyld bunddræn hver uge. Og jeg har ler hver uge. Smart funktion, så man ikke skal gå og huske det hele. Settings har vi været i. Så er der omkring Koi Control de her 3 herrer, som har udviklet Koi Control. Lidt omkring den. Og at har man idéer eller så videre omkring appen, så kan man skrive til Koi Control teamet. Du kan finde den på Facebook, Instagram. Der er noget nyhedsbrev, og du har mulighed for at dele Koi Control.
Og så kan du selvfølgelig rate appen i Play Butik eller App Store. Bag til overview. Så det var egentlig alle funktionerne i appen. Som sagt, så er jeg kæmpe fan af den app her. Den har bare, for mig har den gjort det hele meget nemmere. Specielt det her med at kan holde styr på vækst, historikken på ens fisk, hvor meget de vokser osv. Og så det her med at holde styr på sin vandværdier. Du kan se grafer over udviklingen af mængden af foder og dine vandværdier osv. Har du fuldstændig styr på med den app her. Hvis du ikke har appen, så synes jeg, at du skal gå ind på App Store eller Google Play, eller hvor du nu henter apps, og så giv det et skud. Den er gratis. Gratisversionen mangler, jeg mener det er foderberegner og saltberegner, der ikke er med i den gratis version, men der er, jeg mener alle de andre funktioner er med. Giv det et skud, og så se hvor nemt det lige pludselig er at holde styr på ens fisk. Og selvfølgelig, hvis du kunne lide videoen, så smid et like. Ikke subscribe til kanalen, så subscribe. Det hjælper mig helt vildt. Så kan I have det godt.